sådan noget for eksempel som at lægge make-up og skønhedspleje og så videre, ikke? Ja. Den tid, man bruger på det, ikke? Det er jo faktisk omsorg for en selv. Det mangler jeg rigtig meget i, tror jeg. Det er faktisk en god ting. Ja. Det er rigtigt. Mm. Så, Det er rigtigt. du skal ikke sige, som at man bruger meget tid på det. Man skal bruge for se på, at man... Jeg faktisk nyder mig, når jeg er på make-up. Ja. Jeg faktisk nyder meget mere, når jeg skal ud. Når jeg tænker, nu skal jeg på make-up, så er det... nu... Ja. Jeg tager mig et kvarter om morgenen og gør mig klar 10 minutter i badet, og så ellers bare børste tænder og i hår og så ud af døren. Ja. Men hvis du giver dig et kvarter mere, ikke? Ja. Så kan du måske nå og sådan... Jamen, jeg har faktisk købt en masse make-up, fordi jeg skal til at bruge det, men det... Nej, men altså, det jeg mener, det er at bruge lidt tid på dig selv. Ja. Uanset hvordan du bruger den, ikke? Altså, Ja. Ja. men ikke passiv tid i form af at se fjernsyn, men altså noget, hvor man så, hvad skal jeg sige, på en eller anden måde kæler for sig selv. Som for eksempel, når man lægger make-up, eller altså, når man lægger neglelak på. Altså, Ja. Ej, men sjældent gang kan jeg da godt finde på at lægge make-up, og det hygger jeg mig det også med. Ja. Og jeg prøver forskellige ting af, sådan, inden jeg vælger det, jeg vil have. Ja. Men det er bare ikke noget, jeg sådan, det er en investering i hver dig selv. morgen. Det er en investering i dig selv. Ja, det er det. Ikke nødvendigvis om morgenen, men for eksempel om aftenen. Ja, jeg gør det faktisk nogle eftermiddag, når jeg er lige hjemme og venter på, at Gerten kommer hjem. Og kigger mig lidt. Jeg tænker, skal jeg lige prøve at se alle det make-up, jeg har, som jeg aldrig har brugt. Men så når jeg jo bare at tage det af inden. Så, Ja, altså det skal også, altså igen, det nytter ikke noget at tage fuld fest make-up på, fordi man skal på arbejde. Altså så vil ens kollega sige, ja det kunne selvfølgelig være, hvor man arbejder med, men... jeg er lagermedarbejder, så der går den ikke. nej, altså... Nej. Ej, der er jo nogle brancher, hvor udseende betyder rigtig meget. Ja. Altså hvis man er sælger, så skal man se sådan og sådan ud, og hvis man er bankassistent, skal man se sådan ud, og der er jo en række. Jamen, jeg blev afvist et job, netop fordi jeg ikke hverken klæder mig særlig feminint, eller ser særlig feminin ud, altså med make-up, og jeg havde søgt i deres, og den, der fik jeg ikke, og der fik jeg bare at vide, at de ikke kunne bruge mig. Det har jo nok også noget at gøre med, at når man står som ekspedient, så skal man jo kunne stå inden for det, man sælger. Ja. Så det kunne jeg ikke i den butik. Så det er... Men ja...